Godmorgen. God fredag, god weekend. Så jeg ligger vågen mange gange her i løbet af natten her, fordi jeg har ondt i ryggen også. Så og nu klokken er så halv 8, lige skal 20:08 nu. Så det er kun fordi det er vinter, eller sommer har der været lyst mange timer. Men min ryg er øm og stiv og sådan noget. Så tager det mig 10 minutter bare at komme op. Med at varme på nu. Så jeg skal også på tid på at gange rundt og skrue ned. Lad os lige tjekke igen, fordi jeg plejer at klemme. Så. Lad os tage et sat cola med, så slukke lyset herude, fordi jeg er stadigvæk, det er helt meget tidlig morgen for mig, det her. Jeg skal jo altså ikke noget, jeg skal bare op for at komme op. Jeg er ikke på vej ud af døren eller noget. Så men det er vigtigt, vigtigt at jeg for mig i hvert fald at komme op. Morgen er det jo så forskelligt, hvornår jeg vågner og sådan. Nå, jeg skal bare op inden kl. 9. Jesper, der er ikke kameraet driller mig her. Jeg står her. Jeg skal lige have en tår cola med. Jeg kan ikke styre mit kamera. Så nogle gange må jeg bare lade kameraet være, fordi jeg står og laver noget andet. Så jeg har ondt i ryggen, så bevæger mig langsomt rundt. Så jeg fik så købt harddisk der på vej næste uge. Men jeg kom til at give 100 kroner for meget, fordi det mærke her, de havde en, der var 100 kroner billigere. Til cirka 950. Jeg har simpelthen glemt at søge på det der Western Digital. Men jeg fik købt 3 hukommelseskort. Jeg skal købe sådan en kortlæser. Sådan en der, fordi hvis den går i stykker, så kan jeg så ikke læse min kort. Jeg har sådan en gammel reserve, en som ikke rigtig til USB 2.0. Så jeg skal altså have sådan en kortlæser. Jeg er nødt til at have sådan en ekstra kortlæser. Og flere hukommelseskort også. Så det var lige 1600 kroner. Det var lige så mange penge, som slutningen af september jeg brugte på mit kassekredit. Altså derfor jeg så ikke brugt på kassekredit igen. Så jeg prøver at fordele nu. Det betyder så, at mit afdrag stiger så ja, 140 kroner om måneden og sådan. Nej, det er noget slut at sige, fordi jeg har så også brugt 400 kroner på at handle madkøret også. Så det er jo 2.000, jeg brugte, og det er så divideret med 13. Jeg kan ikke finde ud af at regne om morgenen, fordi jeg har nok i at bare forsøge at komme op. 2.000 divideret med 13. Det mangler altså 150. Altså næsten 160 kroner om måneden. Stiger mit dagdrag. Så, men der er stadig planen af til oktober, når jeg betaler næste gang, så sætter betalingsperioden ned til 12. Det vil sige, hvis jeg kommer ned i løbet af november og bruger 200-300 kroner på kortet, jamen så er det stadig november næste år, altså deadline. Men det ender jo så med, nærmest, at jeg skal betale 2.000 om måneden og så. Men altså, jeg har jo den mulighed, at kan fordele det beløb ud over 24 måneder. Men så bliver jeg jo ikke færdig, for hvis jeg forlænger det der, hvis jeg forlænger det til 12-24 måneder, ja, så har jeg selvfølgelig nogle ekstra penge om måneden, men så er der større sandsynlighed for, at jeg aldrig kommer ud af den gæld. Fordi så skal gå helt år mere, jamen så får jeg også brugt nogle flere penge på den kasse, eller helt så bliver jeg måske syg eller sådan noget.
Så må bare holde det på til november næste år, skal det være væk, for der har jeg fødselsdag. Så det er så min fødselsdagsgave næste år. Der er slukket her. Det kan godt være nu. Jeg kan bare når jeg skal have en ny harddisk. Det skal jeg ikke i november, fordi skal jeg måske allerede til december. Så måske købe en til december, når jeg har fået min førtidspension. Så det gør ikke noget. Jeg har en ekstra, ikke? Så med klokken er lidt i 8 her. Så jeg kan lige godt se lidt Star Trek, men lad os hellere lade væk ud og lade være på. Så kom godt igennem weekenden. Jeg venter på min YouTube-penge, der kommer 2300 kroner. Så jeg gemmer de 2000 af dem. Så skulle jeg have 3500 tilbage i november. Der vil jeg gemme 3000, så jeg har 5000. Så der bliver ikke nogen penge at bruge af hele november. Så jeg tager heller ikke i byen, jeg skal ikke ud og spise eller drikke. Så det er min fødselsdagsgave til mig selv, er det, jeg betaler mine regninger onsdag. Det vil sige på onsdag 25. så er en uge til 1. november. Ja, så kommer min YouTube-penge i november, der kunne se, om jeg kunne gemme 1000 kroner med, så jeg havde 6000. Og så forgemt til december, forgemt en 1000 kroner sæde mere, eller to. Så, men altså, det plejer at gå, kommer aldrig til at gå, som jeg går og planlægger, fordi jeg har en lang måned, jeg skal igennem også. Jeg har gået rundt her alene mange år, jeg synes, det bliver sværere for mig, fordi jeg oplever ikke noget, jeg kommer ikke nogen sted hen. Så jeg kommer altid til at bruge flere penge end i morgen, men nu vil jeg gå i seng igen.